For det første, så har jeg nogle rigtig gode minder om Langedrag. Det er længe siden, det er mange år siden, at vi var i Langedrag for første gang med 2 børn. 2 drenge, hvor det var helt klart på deres præmisser, de skulle have en rigtig god tur. De skulle se ulve, de skulle se okser, de skulle se geder, de skulle se ørne, de skulle se en rigtig mange ting. Men en af mine bedste minder derfra, det var jo, at jeg selv i en selvcentreret, opstillet situation løb med mine ulve. Jeg havde en connection med en ulv, som ikke bare var indbildsk og inde i mit eget hoved, men noget, som resten af familien også så. Det var fantastisk. De synes drengene også dengang, men de havde slet ikke tålmodighed til at blive hængende lige så længe, så min lille connection, den blev ved med at være. Stedet i min huskommelse var, at det var utrolig råt og utrolig smukt og velorganiseret. Og derfor var min glæde ikke desto mindre, da vi aftalte, at nu skulle vi derop igen. Denne gang uden børn. Denne gang gik gennemsnitsalderen for vores besøg fra at være 18 år til at være, nogen 60. Hvordan skulle det ikke gå? Vi drog afsted tidligere om morgenen for at komme derop. Med svigermøder på bagsædet. Og vi skulle op og se den fantastiske Langedrag med Ulveparken. Heldigvis var vejret med os. Det var smukt vejr. Det var dejligt. Og vi kommer derop, og der er ikke så mange mennesker, som man føler sig overrendt. Men alligevel, man kan godt mærke, at det er blevet godt besøgt. Måske fordi der også har været de tv-udsendelser omkring stedet. Det skuffede overhovedet ikke. Tværtimod. Det var endnu federe, endnu flottere, endnu mere lækkert, end jeg husker det. Meget, meget i overensstemmelse med naturen, så har de formået at udvikle stedet og udvide stedet, uden at det har ødelagt troværdigheden med, at man føler, at man er oppe med på fjeldet, og man er i takt med naturen. Trods at det selvfølgelig er kontrolleret af nogle indhegninger og nogle opstillinger. Det er virkelig flot lavet. Det er virkelig hatten af. Hatten af for det, for det er virkelig så godt, den måde, de har bygget det op på. Og så var det virkelig spændende, som noget nyt. Det var jo, at man kunne komme over til Elgen. At der var ligesom en tur, de havde lagt op til, fordi der var nogle fodring af nogle dyr. Det er helt naturligt, at så går folk over, hvor der er fodring. Vi valgte så at springe vildsvinet over, for at få lov at stå først i kø over ved Elgen. Og det er jeg godt nok glad for. For vi fik lov at stå i første række. Og selvom vi stod en halv time og ventede, så gjorde det ingenting, for ventetiden var alt værd. Det var fantastisk med Elgvind, som kom over til os. Altså. Den kom over med sine lange øjenlæber og kiggede. Det dyr, det er jo fuldstændig guddommen. Den er jo kæmpestor med kæmpe mule. Og så synes jeg faktisk, og jeg oplever ellers så tit det modsatte, men det var faktisk en rigtig fin måde, at guiderne greb dagen på. Det var en meget entusiastisk pige. Man kunne bare mærke, at hun elskede bare sit job. Hun elskede de dyr, og hun fortalte jo den mest hjerteskærende historie om, hvordan den her elg havde blevet forladt af moren, og moren var død, eller hvad det var, og så hun opvokset. Og hun fortalte jo, når de gik ud over fjeldet, jamen så var det jo ikke far, mor og børn, så var det far, mor og hund og en elg, der gik hen over fjeldet. Det er jo et fantastisk billede, og alle synes bare, at det var simpelthen så hjerteskærende. Og så kom det jo, og det var jo helt overraskende. Så frem for at man bare gav elgen noget mad og så og kiggede på det, vi fik lov til at komme med ind i indhegningen og fik et lille stykke gulerod og blev stillet op i en halvcirkel og fik guidet os, hvordan vi skulle stå med hånden, så når elgen kom forbi, fordi den ikke kunne finde ud af at spise af en flad hånd, som man jo er normalt vant til med en hest, så fik vi at vide, at vi skulle lægge hånden i en fordybning, fordi det her stakkels kæmpestore dyr, det har åbenbart ikke nogen tænder i overmunden, så den kan overhovedet ikke finde ud af det. Så nødt til at hjælpe den lidt på vej. Og alle var jo fuldstændig blodsøde. Og så kom det der store, godmodige dyr rundt, og så tog den et lille stykke gulerod os alle sammen, og vi var fuldstændig færdige. Kærligheden havde ingen grænser.
Og det var en meget fin måde, at det blev gjort på, og det var slet ikke slidsomt, som sådan nogle ting nogle gange kan være. Meget fint gjort, og meget fin entusiasme fra hende guiden. Jamen, så gik vi jo videre rundt og så dyrene. Og det at gå på fjeldet, og luften på fjeldet, og skønheden på fjeldet, det kan man jo ikke kimse af, det ved alle jo, men det var bare så fint. Og så kom vi over i den nye ulveindhegning. Og ja, jeg var lidt skuffet først, fordi den var jo så stor, så jeg tænkte, jeg får nok ikke løbet med hunde eller ulve, som jeg havde håbet på, som jeg havde drømt om. Men så kom vi så frem til det sted, hvor ulvene så ligesom lå, og det var der, hvor de fleste mennesker sad og kiggede på den. Og så opstod der alligevel en eller anden form for connection, og jeg fik lov at løbe frem og tilbage med min ulv. Og der var en connection. Og selvom det er de ulve, der er socialiseret og vant til mennesker, så oplever man faktisk meget tydeligt, at det er en ulv, det er ikke bare en schæferhund, du står overfor. Det er fantastisk. Og personligt for mig var det helt vidunderligt. Og så afslutningsvis, jamen, så gik vi ned mod hovedhuset, og der er jo stallene nede, hvor der er heste og nogle grise og geder, og det som er mere sådan husdyrs, kan man sige, området. Og det var også virkelig fantastisk, og man kan godt forstå, at børnene var vilde. Man kunne klappe gederne, og de kom hen til en. Der var en kæmpe gris, der var virkelig ikke vidunderligt. Der var den mest sjove lille gris, der prøvede at komme ind til kaninerne, stod og hylede som et menneske. Og så var der hestene, som var så smukke. Så min mor, hun følte jo nærmest draget ind mod en hest, og vi kunne nærmest ikke hive en fra en. Og det var bare alt i alt en virkelig flot dag. Vi brugte en hel dag der, og vi kunne sagtens have brugt mere tid. Og vi spiste vores madpakke på rigtig gode steder, og vi tog en kop kaffe i kafeteriet, og så købte vi lidt merchandise ved udgangen, som jo er blevet ligesom kutyme nu i museer rundt i verden, i hvert fald i Norden, at du kan kun komme ud et sted, og det er igennem merchandise-butikken. Måske det har lidt at gøre med, at de får brugt lidt, man bruger lidt penge på vej ud. Så jeg vil sige, det er nok en af mine flotteste oplevelser igennem sommeren. Men fortæl hurtigt den gang vi var med børnene. Jamen børn, der husker jeg det sted som meget mindre, end det var. Det var det også. Og det var måske lidt mere råt, og der var knap så mange turister. Og det, der var spændende der, det var, at vi overnattede, og så boede vi jo inde i deres hovedbygning og havde sådan et rum med 4 køjesenge. Det var meget primitivt. Og der, på det tidspunkt, der gik ulvegården jo helt ind til vinduerne. Modsat i dag, hvor det er trukket lidt ud. Det har nok været lidt grænseoverskridende for nogle overnattende gæster, for det var det faktisk også for os. Vi hørte dem simpelthen løbe ud foran vinduet. Vi hørte dem simpelthen hyle. Og selvom vi synes det var fantastisk, så gav det også lidt bekymringer. Der var nogle drenge, der havde lidt svært ved at falde i søvn, da de hørte det her lige uden for vores vindue. Det må jeg bare indrømme. Hvad med getemælken? Jamen, det var også sjovt, for der er jo ikke noget luksus over det her sted. Og da vi boede der var jo ligesom en del af overnatten, det var, at man kunne spise mad der, og det var sådan meget norsk husmandsmad. Det var også helt okay. Og om morgenen, så var det så havregrød, og så kunne du så vælge, om du tage komælk eller gedemælk. Og det var sådan lidt i overkanten måske at have kældt gedemælk på. Men det er jo også det, der var eksempel. Det var jo aften før, der var vi jo med til at mælke gederne. Og der var jo et yngste søn, han fik jo lov at stå og mælke, og så fik han lov at drikke mælken, han havde været med til at mælke. Og hans umiddelbare kommentar er, hvorfor er det varmt? Fordi han har jo aldrig oplevet, at mælk var varmt. Så, og det er jo klart, når man er en lille bydreng og vant til at drikke mælken fra køleskab, så har det en lidt anden temperatur, end når du får direkte for geden.